Det, jeg gerne vil have, der skal komme ud af det her forløb, er grundlæggende, at vi giver vores ansatte ude i butikkerne en større mulighed for at agere mere selvstændigt, end de gør i dag. Det har givet mig rigtig mange redskaber, det her, til at lede anderledes, men også få et indblik i, hvordan er jeg selv som person, både personligt, men også arbejdsmæssigt. Så det har givet mig ekstremt meget. Den særlige værdi, vi oplever ved, at vi uddanner flere niveauer på en gang, er jo, at vi får en fælles forståelse for både ambition, men også udfordring. Og det betyder, at man i højere grad bliver i stand til selv at tage stilling til, hvilke ting man kan gøre anderledes. Jo dygtigere din medarbejder egentlig er, jamen, jo dygtigere er du også selv nødt til at være. Det, der også afledt har givet af værdi, er den supportorganisation, vi har til den her gruppe af mennesker. Dem, der sidder her på kontoret, deres ledere osv., pludselig bliver presset på et nyt kompetenceniveau. Og det betyder jo rent faktisk, at de skal til at strække sig lidt mere, end de er vant til. Jeg tror faktisk, at hele det her med, at du uddanner nedefra og op også, det tror jeg bare gør, at hele organisationen bliver meget, meget stærkere, og vi bliver, altså alle led egentlig bare bliver stærkere. Jeg tror helt klart også på, at vi får et større udbytte ud af vores medarbejdere, og også vores assistancer, der skal afsted på skolebænken. Det kan være, at de får en eller anden større motivation for, de vil også være ledere engang. Jeg er sikker på, at vi får en styrket salgsorganisation og et langt styrket udtryk over for vores kunder på baggrund af det her.